I dag så skal jeg lave tricks med min fremtidige kanin. Og hun hedder Vilma. Det kan hun i hvert fald lige nu, indtil jeg lige sådan får rigtig styr på det. Men lige nu, så står jeg mellem Tumle og Vilma, og så ved jeg ikke rigtig mere. Så jeg tænker, at vi skal have lavet nogle tricks med hende i dag. Hun er blevet ret god til at kunne gå op ad den her trappe. Vilma! Ej, det skal ikke til. Og hun er også, hun er kælen. Jeg har aldrig set en kanin, der er så kælent som hende. Nå, men jeg tænker bare, at vi skal lave nogle tricks med Vilma i dag. Og jeg vil blive super glad, hvis vi vil gå ned og trykke abonner, så at Vilma vil blive lidt glad. Og vi skal høre nogen i baggrunden, så er det naboen, der slår græs. Men jeg tænker bare, at vi skal til at komme i gang. Ej, fordi Vilma, hun er virkelig utålmodig. Kom her. Jeg er blevet dygtig. Okay, så jeg... Ej, hvor er du dygtig! Dygtig skat. Dygtig. Og hun har 3 andre søskende, som jeg tænker, at jeg sådan... jeg tror lige, hun får... skal vi sige... 2 minutter mere, så står der 4 på den. Så kan vi sådan lidt nå dem alle sammen igennem. Så jeg tænker bare, at vi skal til at træne. Kom. Kom, Vilma. Jeg er dygtig. Yeah! Kom. Yeah! Nej, se. Se, Vilma. Kom. Kan du gå her? Prøv at se. Hun har været så dygtig lige nu, og så gider hun bare. Hun er også dygtig, men hun gider bare ikke herop. Kom. Kom her. Nej, kom her. Hun kan ikke ned ad trappen. Skal vi prøve at sætte hende på den højeste, og så se, om hun kan gå ned ad trappen. Vil du gå herop? Ja, hvor er du dygtig. Ja, hvor er du dygtig. Så hernede. Prøv at se. Hernede. Eller vil du hoppe ned? Eller op til mig? Jeg tror ikke, du skal hoppe ned herfra. Ja. Hvis du går hernede, så kan du hoppe ned her. Eller gå ned her. Ja. Okay, jeg tror, at det er blevet en anden tur. Mig og Vilma, vi har lige siddet og hygget. Jeg tror lige, at jeg sådan sidder lige og midter dem til det, inden de kommer foran et kamera. Fordi de skal også lige vende sig til, at jeg er her. Ja, de skal lige blive trygge ved at være herinde først. Så jeg slukker lige kameraet, og så kommer jeg tilbage om sådan 10 minutter måske. Nu har jeg lige leget med hende i sådan 10 minutter. Nu tænker jeg, at vi skal prøve at lave nogle tricks. Det her, det er faktisk Kondi. Og ja, det lyder som et mærkeligt navn, men hun er en pige. Og det her, det bliver min farmors fremtidige kanin. Og hun er faktisk Kondi. Så kom. Faktisk Kondi. Kom her. Ja, kom her. Ja, hvor er du dygtig. Honey, kan du gå herop? Vi har ikke trænet hende lige så meget, som jeg har med Vera, men fordi det ikke lige altid hun gider, og hun var lige den første, så jeg gerne ville op til mig. Det var bare lige hende, jeg tog. Nej, kom her. Kan du også op? Vi har 3 piger og 1 dreng. Og de 2 andre, det er sådan nogle grå, nogen som de skal sælges. Men den anden skal også sælges, men den er ligesom noget til min farmor, så det er sådan ikke 100% sælge, men kan du gøre det? Kan du have hernede? Eller vil du hellere heroppe? Jeg tror bagefter, når jeg tager den anden kanin, så finder jeg lige noget lukket mad. Nej, hvor er du dygtig. Ej, hvor er du dygtig.
du dygtig. Ej, hvor hun faktisk dygtig. Ja, hvor du mega dygtig. Og det her, det er nok altså den mest rolige af dem. Grunden til, at jeg vil kalde Vera for tumle, det er fordi, hun, ligesom hun har været lige så lille som hendes fod, der er hun virkelig tumlet rundt. Altså også selvom hun var en unge på størrelse med hendes hoved, så hun tumlede. Så det er derfor, jeg valgte at kalde hende for tumle. Og det er faktisk en ret sjov historie med Kondi, det er, at dengang hun var helt lille, hun var den mest pjuskede af dem alle sammen. Nu er det Vera. Og så de to grå, de er ikke så pjuskede, det kommer jeg ikke til at se. Men hende her også. Hun, først så var hendes hoved helt firkantet, fordi hun var så pjusket, sådan i pelsen. Men nu er det hun det ikke rigtig mere, som jeg synes, der er lidt mærkeligt. Nu er hun faktisk den mest korthårede af dem alle sammen. Så det er mega sjovt. Yeah. Nå, jeg tænker lige, at jeg henter den næste, og som sagt, jeg tager bare lige den, der først kommer hen til mig af det grå. Så skal du ud i byen igen? Ja. Yeah. Nå, vi ses. Så det her, det er en af dem, der skal sælges, og vi har ikke rigtig givet dem et navn endnu. Ja. Men det her, 2 sekunder. Det her, det er en dreng. Og vi har ikke rigtig lige kaldt ham noget nu, fordi vi gerne vil have, at han ikke skal blive vant til sådan, at ejeren de skal til at bøvle med og kalde ham noget andet, så han ikke reagerer. Så ja. Han hedder ikke rigtig noget, men nu skal vi lære nogle tricks. Kom. Jeg synes, han er lige gået hele vejen herop, og så hopper han ned, den der kan altså kameraet fra. Gas, gas. Og ham her, han er en af de lidt mere, som ikke gider rigtig at kælde, bare være ude og lege. Gas, kom. Men nogle gange, så kan det godt være sådan lidt, jeg gerne med kæle. Gas. Ja, for det. Og begge kaninerne, dem vi skal sælge, de blev udsolgt på 0,5. Så det er virkelig, virkelig, virkelig dejligt. Og vi overvejer, om vi skal lave et kub mere, men det er også bare sådan, hvis man lige pludselig får 12, så er det bare sådan, hvor 4 det er bare sådan lige til, men man kan jo ikke bestemme, hvor mange unger man får. Så ja, jeg kan i hvert fald kendes ved, eller jeg ved ikke, hvad man siger, men jeg kan i hvert fald bekræfte, det var det rigtige ord, bekræfte, at Olaf og Mille, mine og min lille, der skal med mig, det kan virkelig lave nogle søde unger. Gas. Ja, det er bare dejligt. Og så de her, jeg føler at de alle sammen har vidt forskellige personligheder. Bare sådan hyggeligt, ikke godt? Det skal man finde ud af, hvad de hver især godt kan lide, og jeg elsker bare at gøre et godt indtryk af, at de godt kan lide mig, og sådan at jeg finder ud af hver især, hvad de godt kan lide. Så det er meget vigtigt for mig, synes jeg selv. Og den her, den sådan ikke gider rigtig kæle, den vil heller bare tumle rundt i klasse. Hvor I andre, de er lidt mere kælende. Den sidste grå, den både og, den gider ikke rigtigt, men den gider gerne. Jeg lukker lige døren. Okay, 2 sekunder. Sådan der. Jeg gjorde det helt uden at kigge. Nej, helt uden at lade være med at kigge. Nu gør jeg det igen. Shit, hvor er jeg god. Jeg prøver lige at sætte mig på den her. Nu skal jeg passe på, at jeg ikke kommer til at klemme dig. Sådan der. Skal vi prøve at lave et træk med dig? 3, 2, 1. Jeg tror bare gerne, du vil ned. Sådan der. Jeg tænker, at vi skal til at finde en af de andre kaniner. Hvad siger du til det? Tror jeg, du er enig med?
faktisk heller ikke for noget, fordi hun jo skal sælges. Så ja, det er super hyggeligt. Og det jeg elsker ved hende, det er, at hun er bare sådan, altså hun er helt grå, og hun har bare sådan en lille næse. Og det sjove er, at vi ved faktisk ikke, hvor altså det grå det kommer fra. Fordi hun har, eller de har, en brun mor og en hvid far. Det giver ikke rigtig mening. Men altså, det er den nu så. Og vi er faktisk ved at være ved den vejs ende, så vi skal med til at afslutte videoen. Er det ikke bare hyggeligt? Så ja, og de er faktisk, hvad hedder det, en måned, og nu skal jeg lige huske det, 15 dage. En måned og 15 dage. Nej, det skulle da ikke 15 dage. Det er en måned og 14 dage. Okay. Og så dengang de var små, der var de altså til at kunne have op i en hånd. Ikke? Så er de lidt større og lidt sværere at have at gøre med. Så ja. Lalalala. Prøv at lave en tricks. Kom. Kan du gøre det? Nej. Og ham her, nej, hende her, jeg kommer hele tiden til at sige ham her. Hende her, hun har sådan nogle, sådan, altså både grå og hvide tæer, hvis man sådan lige kan se det lige her. Jeg ved det ikke, man kan se det også lidt her, kan man også se det. Men altså, hun er da lidt cute. Og grunden til, at jeg har valgt min, det er jo nok fordi, altså sådan, det er en blanding af Olaf, hvor han nok ikke holder i så mange år mere. Og det er en blanding af Mille, når hun en dag ikke er her mere. Så det er bare super hyggeligt. Den her er faktisk lidt mere kælen end den anden, hvor at, altså, den kan godt lide at lege, men den kan virkelig også godt lide at kæle. Det er mega hyggeligt. Gas. Og altså, moren og faren, mest moren, hun er altså overbeskyttende, og det synes jeg bare, altså det synes vi er godt, det betyder, at hun godt kan lide sine unger, og at der ikke er, altså, og der ikke er nogen, der har rørt ved dem, så hun ikke tror, at det er sin egen. Ikke? Det er altså rigtig godt. Ikke? Nå, men jeg tror, vi skal til at afslutte videoen, der mig. Ikke? Så vil jeg bare sige tusind tak for, at I så med. Husk at gå ned og like og subscribe, så vil vi blive rigtig glade. Og så vil jeg i hvert fald blive rigtig glad. Nu er jeg oppe på 22 abonnenter. Den dag jeg slog 20 abonnenter. I skulle have set, hvor glad jeg var. Altså jeg var helt oppe at køre. Fordi altså, det er jeg faktisk ret glad for. Jeg ved godt, at de der store YouTubere, de har bare sådan 10 millioner. Men altså mig, som bare bor i en lille by, altså hvor jeg er jo ikke kendt. Jeg laver jo ikke gode videoer. 22 abonnenter, det synes jeg var ret godt. I forhold til, at jeg sådan lige er startet på YouTube, så synes jeg faktisk, så er jeg lidt stolt af det. Nå, men jeg tror, vi skal til at sige tak for, at I så med i den her video. Og vi ses i næste video. Hej hej, og undskyld, der er så meget mellemrum imellem videoerne.